Opnå din fitnessmål nu. Hurtigt, effektivt og fornøjeligt. Takket være eGyms intelligente styrketræningssystem. Træneren indstiller alle stationerne til dig i den første session. Herefter ordnes alt automatisk, så du er sikker på, at du altid træner korrekt. eGym måler din styrke regelmæssigt for at beregne din ideelle træningsvægt. Du får desuden et personligt træningsprogram, som opdateres konstant efterhånden, som du gør fremskridt. Det sikrer, at du træner på det rigtige niveau i hver session. eGym-systemet er organiseret smart. Der er ingen ventetider. Du går ganske enkelt hen til stationen og går i gang. Alle indstillingerne er automatiseret, så du kan koncentrere dig fuldstændig om din træning. eGyms træningsdiagram guider dig gennem træningen, for at sikre, at du altid træner korrekt og sikkert. Der er ingen undskyldning nu. eGym har den rette træning til alle. eGyms moderne træningsmetoder giver regelmæssigt dine muskler ny stimulering og gør dine workouts mere effektive. eGyms træner-app giver din træner et konstant overblik over dine aktiviteter og dine fremskridt. eGym sikrer, at du har fuld support hele tiden. eGym er et meget effektivt træningssystem. Det gør det muligt for dig at træne hele kroppen på kun 30 minutter. Boost din motivation og sammenlign din fremskridt med vennernes. Kom i gang nu.